Mit navn det er Torben Diegelhauer. Jeg vil nu undersøge, om det kan have sin rigtighed, at der bliver solgt babyblæer uden det vi kalder balsam. Jeg vil prøve at ringe til producenten for at høre om de kender noget til sagen. Når man skal ringe til en producent, er det vigtigt at sørge for at forvrænge sin stemme. Derfor har jeg tænkt mig at lade min moster ringe. Problemet er, at min moster hun ikke er hjemme, så jeg må finde en anden, der kan ringe til nummeret. Eller også kan jeg prøve at sende dem en e-mail for at høre, om det kan hjælpe. Problemet ved en e-mail er, at jeg ikke kan få et umiddelbart svar. Eller høre på deres tonefald, om de lyver. Derfor har jeg tænkt mig selv at følge døren til dørs. Sagen til dørs. Jeg vil nemlig personligt møde op og konfrontere dem med, hvad det er for nogle blæer, de går og sælger. Jeg har taget min nevø med. Og som I kan se, er han meget utilfreds med de blæer. Jeg håber, vi kommer til bunds i sagen. Det gør min nevø. Tydeligvis påvirket af sagen. Men jeg håber, at jeg kan få de ansvarlige stillet til rådighed. Hvad siger du, Oscar? Stadigvæk tydeligt påvirket af sagen. Det var alt for Torben Diegelhauer.